Velkommen til video nummer 5 om analytisk kemi på kemi på A-niveau. I den her video der skal vi igen se på IR-spektroskopi, men se på den mere praktiske del af det. Så dybest set gennemgå alle de funktionelle grupper, vi arbejder med kemi på A-niveau, og se, hvorfor nogle typer af signaler de laver. Så man kan sige, at det man skal kigge efter, når man nøgler spektrum på den her måde med IR-spektroskopi, det er dybest set sådan, hvordan ser signalet ud. Og der kan man klassificere, om sådan signalet er stærkt, medium eller svagt. Det er sådan typisk, hvad man gør, og det afhænger simpelthen bare af, hvor sådan dybt et peak man i virkeligheden får. Og så snakker man også nogle gange om, at signaler kan være smalle eller være brede, og langt de fleste vil være smalle. Og når man så kigger på et ægte spektrum, som det er det her, så gør vi typisk det, i hvert fald i kemi i gymnasiet, at vi siger, at vi kigger udelukkende på de signaler, som har en værdi, der ligger over 1500 reciprok centimeter. Så der er simpelthen et område, som man typisk kalder fingertryksområdet, der ligesom ligger under det her. Og grunden til, at man ekskluderer det dybest set, at signalerne denne bliver meget mere komplekse og ligger meget tit oven i hinanden, så det er svært for et menneskeligt øje ligesom at se noget meget tydeligt dernede. Men computer er ret god til sådan at analysere ting dernede fra. Men det er ligesom det, vi kigger efter. Så de første signaler, vi kigger efter, det vil være alkaner, alkener og alkyner. Og i alkaner, der har vi jo hydrogener bundet på karbonatomer, og det er jo ikke særlig sjældent i organisk kemi, så man kan sige, at den type signal, man får herfra, den skal man selvfølgelig kende, fordi dem vil der oftest være mange af, men det er ofte noget, man skal kigge efter. Hvis ikke det er der, så kan det være meget signifikant. Men her har vi eksempelvis pentan, og kigger man på det, så vil man se, at signaler fra sådan det her HC-stræk, som man har i alkaner, det vil være sådan nogle mediumstærke signaler, som det, der har her, i det her område fra 2800 til 3000. Så dem er der ofte mange af. Har man alkanerne, så har vi jo en dobbeltbinding mellem to karbonatomer, og det betyder, som vi kan se her i pent 1-1, at for det første, så vil vi få et signal, fordi der vil være et stræk mellem karbon og karbon med en dobbeltbinding her. Det er det blå. Og så vil vi se, at de signaler, vi får fra de hydrogener, der er bundet til sådan nogle karbonatomer med dobbeltbindinger, de vil dybest set være trukket en lille smule opad. Og man kan sige, at der vil selvfølgelig stadigvæk være signaler for alle de andre hydrogenatomer i det her spektrum, så man kan måske se, at sådan det yderste her, det er i hvert fald meget tydeligvis ikke sådan et hydrogen-karbon-stræk fra en helt almindelig alkan. Og til sidst med alkylerne, der kan man sige, at der har vi jo bare en mere ekstravagant udgave af alkenen, så her i pent 1-y'en, der har vi dybest set det her trippelbindingsstræk, som ligger endnu højere, det er jo en stærkere binding end for dobbeltbindingen, og så har vi igen også, at hydrogenet, der sidder fast, hvis der sidder sådan et fast på alkynen, det vil også være skubbet længere op. Hvis vi kigger på nogle af de funktionelle grupper, som indeholder noget andet end bare karbon, så alkohol og aminokarboxylsyre er nogle, der skiller sig meget ud på grund af deres evne til at lave hydrogenbindinger. Så kigger vi eksempelvis på alkoholer, så OH-gruppen, der er her, den vil lave et meget karakteristisk signal, som er meget bredt og som er meget stærkt, sådan fra 3100 til 3600. Og det er dybest set, fordi den ligger og laver hydrogenbinding med sig selv. Så som jeg viste i sidste video, hvis man laver sit IR-spektrum, f.eks. på gasfase, så vil det være meget mindre udbredt. Og så vil man f.eks. kunne se, at der faktisk er et sådan lidt mere normalt sådan OH-stræksignal, der ligger sådan rimelig højt, men som er medium, og det ligger typisk bare spist inde i det her brede spektrum. Men langt de fleste spektrum, vi ser på, det er sådan nogle, der foregår i væske. Så der vil det være meget bredt. Det gælder sådan set nogenlunde det samme, hvis man kigger på aminer. Så vil man også kunne se, at der er sådan et sådan forholdsvis bredt signal, og mere medium styrket signal af lidt samme karakter. Der vil også være et andet signal, som er et bøjesignal, der ligger hernede ved en 1500-1650, som er for NH-bøjningen. De ligger både signalet heroppe og signalet her, de vil ligge sådan højere op, hvis man har med primære aminer at gøre, og lidt lavere, hvis man har med sekundære, og hvis man har med tertiære aminer, så vil der ikke være noget, for det er begge to NH-stræk, det ligesom kommer af. Så tertiære aminer, det vil man skulle kigge efter på en lidt anden måde, hvis det ligesom var. Og så er der karboxylsyrene. De vinder simpelthen prisen som dem, der laver de vildeste hydrogenbindinger, og derfor får de også det bredeste signal, man overhovedet kan forestille sig. Så hele den her bamse, det er dybest set hydrogenbindingssignaler, som kan laves i sådan de mere af forskellige karboxylsyre. Så det er meget karakteristisk, og der vil så også være sådan et CO, som kan lave et sådan karakteristisk signal, som ligger hernede ved sådan 1600-1700, så det kan man også kigge efter, hvis man skulle være i tvivl. Hvis vi så kigger på aldehyder og ketoner, så kan de også lave nogle karakteristiske signaler på grund af den her karbonylgruppe, de ligesom har siddende på sig. Og de har så det her CO-stræk, som egentlig minder meget om det, vi også så henne ved karboxylsyren, som ligger hernede for aldehyder ved sådan en 1650-1750.
her omkring. Og aldehyden har så også meget karakteristisk sådan et dobbelt signal, der ligger her ved en 2700-2900. Grunden til, at der er to signaler, er det jo lidt sjovt, for der er jo kun et hydrogen, der ligger og sådan vibrerer. Det er dybest set, at det ene er sådan en overton, som man kan få en ret kompliceret sådan interaktion med. Jeg forstår, at det er ret komplekst, men at se det, det er ret nemt. Så det kan man kigge efter for aldehyderne, og nogle gange så kan man sige, at den ene kan godt ligge så langt, man kan sige oppe, at den måske godt kunne fejltages for at være et sådan almindeligt CH, der ikke sad på et aldehyd. Så det er meget godt, der ligesom er en, der ligger lidt længere nede. Hvis man har med en katon at gøre, så er der jo ikke det der hydrogen, der ligesom sidder meget tæt på noget elektronegativt. Så derfor så får man bare det her carbonylsignal, som så ligger hernede ved en 1650 til 1750. Så kan vi kigge på nogle af vores elektronegative forbindelser, som minder også lidt om hinanden, ester og amider. For esteren, der kan man sige, der har man det her carbon-oxygen-stræk, som man dybest set også har for aldehyder og ketoner og carboxylsyren. Så det ligger nogenlunde samme sted, en lille smule højere, lidt stærkere, påvirket af, at der ligesom også er et andet oxygen her i forbindelsen. Så det ligger lidt højere oppe, ved 1700 til 1800 stykker. Og har man et amid, så kan man sige, så har man lidt den sådan samme historie. Man vil have sådan et CO-stræk, som også ligger sådan 1650 til 1750. Og så kan man have sådan et NH-stræk fra nitrogen-hydrogen-forbindelsen her, ligesom vi så med aminen. Og det kræver selvfølgelig stadigvæk også, at man har et hydrogen siddende på sit amid, som man altså ikke har to radikalgrupper siddende på. Så vil det signal her selvfølgelig ikke være der, hvis det er tilfældet. Og den sidste type forbindelse, jeg vil kigge på, det er nogle af vores aromatiske forbindelser, vores benzenderivater, om man vil. Så jeg har taget både en fenol, faktisk bare fenol med, og så sådan en benzenforbindelse. Og de har noget, som er sådan forholdsvis karakteristisk at kigge efter. Man kan sige, at fenolen vil have et sådan bredt signal for sin OH-gruppe, ligesom alkoholen, sådan det her. Så det minder nogenlunde om det. Men det, som er karakteristisk ved de her signaler, som sidder på benzenforbindelser, det er dybest set, at der vil være sådan nogle forholdsvis sådan små peaks, men som vil sådan sidde i rap af hinanden her omkring sådan de her 1650-2000. Så det er rimelig sådan bredt sådan variation, man ligesom kigger efter. Men de vil være der, så hvis man har en benzenforbindelse, så kan man ligesom kigge i et område og se, er der ligesom noget, der bekræfter det, eller er der ikke noget. Og man kan sige, så nogle små signaler kan godt være svære at kende, fordi det kunne også være støj af en eller anden type, men man kan jo prøve at se, om det er der. Og noget, der er lidt sjovt ved det her, det er sådan set, at det vi ser her, det er dybest set overtoner, som benzen ligesom laver. Og den type af mønster, man har i de her områder, kan fortælle en noget om, hvordan at der sidder noget på ens benzenforbindelse. Og det kan man dybest set sådan se her, og det er, sådan, det er ikke super sådan oplagt at sådan på at resonere sig frem til, hvorfor signalerne ser ud, som de gør. Men man kan dybest set have, hvis man har fire signaler, så sidder der typisk sådan en enkelt ting. Har man fire signaler, som sidder sådan tættere på hinanden, så sidder der sådan typisk to ting på sådan en og tre. Hvis der kun er tre signaler, så sidder der noget et og to. Og hvis der er to signaler, så sidder der noget et og fire forbundet på hinanden. Så det er sådan en lidt sjov måde ligesom at kunne kigge efter, hvordan man tror, der ligesom er sammensætning sådan på ens benzenring, hvis den er sådan sammensat af flere. Så det er en lille smule sjov ting, man også kan sidde og nørke med. Nok typisk ikke noget, man måske vil blive sådan for langt at kunne, men det er ret sjovt at sidde og se, hvis det ligesom giver mening. Og man kan sige, det var sådan set det, jeg havde i den her video. Og det her, det var bare en demonstration af sådan alle de her funktionelle grupper og hvordan de har signaler. Når man sidder og nøgler dem her, så er det jo ikke normal mening, at man bare sådan skal kunne alt det her i hovedet. Man vil jo typisk have sådan en tabel eller et eller andet, eller gemme de her PowerPoint-noter, de ligger inde på hjemmesiden, og så kan man ligesom sidde og referere til dem. Men det er ligesom ideen, når man så har et stof, så kan man sidde og sige, okay, nu kan jeg se et signal her, og det passer med noget andet, jeg ved, og her et andet signal, eller man kan sige, der mangler et signal, hvis det skulle være en alkohol eller sådan et eller andet. Så det er ligesom måden at bruge det på. I den næste video, der skal vi se på en anden analysemetode, nemlig NMR, som er rigtig god at bruge sammen med IR, fordi den fortæller en noget mere om den strukturelle opbygning af et molekyl. Så den kan man gå ind og kigge på, eller man kan gå ind og kigge mere på hjemmesiden. Og som altid, tak til Novo Nordisk for at sponsorere den her Animo-serie.